endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Skærbæk, Jemmo, hvad er første indtryk med Skærbæk? Ja, så vidt. Mega fedt. Gode faciliteter. Drenge, kom ind. Hvad du? Ja. Jeg synes, at det ser fremragende. Skrift, hvordan er det at være? Det er noget bestemt. Det er sindssygt op. Det er ikke god. Hvem har sin tage til det? Det var det, hvad I